Tak, og tak for invitationen. Det sætter vi meget pris på. Vi er faktisk meget fokus på, hvordan vi kan gøre det bedre sammen i Norden. Og jeg tror, jeg håber, I kan forstå, når jeg taler dansk. Jeg vil faktisk tage udgangspunkt i det, Mathias sluttede med, nemlig at den allerstørste fare er, at vi ikke tror, at vi er verdens bedste, og vi tager det for givet. Så jeg kommer faktisk nu og prøver også at fortælle om, at i Danmark er udfordringen lige nu også, at vi er ved at lulle os ind i en tanke om, at vi er så gode, så alle kigger bare til Danmark. Og det er der stor fare for, og det vil jeg prøve at gennemgå, hvorfor vi i Danmark lige nu er udfordret. Øh, uden for det her rum, og når statsministeren tager til New York, så vil vi fortælle de verdens bedste. Men hvis vi ikke tager os sammen i Norden og bidrager med en sammenhængende tanke, så risikerer vi, at de andre løber forbi os i de her år. Concito, vi har også en masse virksomhedsmedlemmer og professorer og andet, vi, vi, med vi har medlemmer, vi har Conny Hedegaard som, som formand, som vi har haft været aktiv heroppe i Norge. Og vi har et eneste formål, det er at drive den grønne omstilling fremad og, og, og tilpasse os til de klimaforandringer, der kommer. Det her det er drivhusgasudledningerne i Danmark siden 1990. Og denne her rejser man tit rundt med, og så har man sat en vækstkurve på, der går opad, og så viser vi, at vi har afkoblet i Danmark. Det er lykkedes. Det er, jeg har selv været embedsmand i mange år. Det er, det er en god historie. Det, den faktiske historie er, at det er gået rigtig, rigtig godt i Danmark. Vi er lykkedes med rigtig meget. Men alt andet lige, så ser det ikke godt ud fra nu af. Der er simpelthen ikke taget væsentlige beslutninger i Danmark på klimaområdet siden 2012. Og det er på tværs af rød og blå regeringer. Det vil jeg komme tilbage til. Så hører vi tit, at Danmark er fyldt med vind. Og vi er også rigtig gode og været gode til at udvikle det, har gode erhvervsinteresser. Men Sverige har haft mere vind end Danmark nu. Nordtyskland har 3-4 gange mere vind end Danmark. Og det er det energiproduktion i Danmark. Som I kan se, er vedvarende energi er kommet massivt ind øh, siden år 2000. Det er den gule, og kul er faldet. Men udviklingen fra nu af og frem efter er altså, at kulden er på vej tilbage, hvis vi ikke gør noget af det danske energisystem. Fordi energiforbruget stiger. Det er der mange grunde til, det vil jeg vise om lidt. Det andet, jeg lige vil sige, det er, at det er ikke kun vind, vi kører med i Danmark. En stor del af den vedvarende energi i Danmark, det er biomasse. Det hører vi ikke så meget om. Det kan ikke sælges lige så meget. Men alle centrale kraftværker næsten er i dag med biomasse, fordi der har været afgiftsfritagelse. Det er selvfølgelig ikke en klimamæssig perfekt historie. Det burde vi have lavet om til varmepumper og andet, eller hvordan systemet nu skulle være. Og vi er nu i fuld gang med at diskutere, hvordan kan vi elektrificere varme sektoren i Danmark. Men altså vedvarende energi i Danmark er meget mere end vind. Vi er rigtig gode på vind, men det, der er andre ting. Den her graf har jeg lavet. Det er en, vi selv har lige udfærdiget i Danmark for at vise, at hvis man hvis man kigger på de tre sidste fremskrivninger, altså hvordan er det man forventer udledninger CO2 bliver i Danmark øh, fremover, så har der været tre fremskrivninger på fire år. Den, øh, vi havde den, i 2014 den grønne, der viste, at vi laver et plateau på udledningerne, hvis vi ikke gør noget yderligere. Den røde viser næsten det samme. Men den seneste fremskrivning viser, at de danske udledninger faktisk stiger, hvis vi ikke vedtager nye politikker. Og det er et af de store faremomenter, jeg ser på, hvis vi i Norden og nu i det her tilfælde Danmark øh, bliver for øh, glade for det, vi har gjort, og ikke kigger ind i den fremtid. For det øjeblik, kineserne ser det her, så vil vi ikke lykkes ret godt. Altså, vi, vores udledninger øh, stiger i rigtig mange... Øh, øh, nej, jeg vil lige fortælle den udfordring, vi har. Ja, vi, vi, snakker jo energi i dag. Men i Danmark er i 2020 50 procent af udledninger kommer fra transport og fra landbrug. Så i Danmark har vi lidt med, at alle danskere går, eller mange danskere går og tænker, det er det med vindmøller, der er en grøn omstilling. Men det er det ikke. Det er en meget vigtig del af omstillingen. Men vindmøller skal langt mere ses i et europæisk perspektiv. Nej, det, det drejer sig om, er at for alvor for gang i transport og landbrug. Og det har vi ingen reduktioner i, i Danmark. Og, ud, og udledningerne i transport stiger i de her år. Så bare for at sige, i 2020, der er det altså landbrug og transport, der er den grønne og den røde. Det er der, vi skal til at have fat. Og der er det meget, meget sværere end at udskifte kul med vind. Det her, det er bare det eksempel i Danmark pågår der forhandlinger om hvordan vi skal løse transport og landbrug. Man kan se, at det hedder ikke kvotesektoren i vores retorik i Danmark, og det betyder at man kan se, at udledninger har været faldet, nu ligger de nogenlunde her, men hvis vi skal følge EU's mål og forhåbentlig også få et mål ligesom Sverige med netto nuludledning, så skal vi herned. Det er en reduktionstakt der er 3 til 5 gange mere om året end den vi har været vant til nu. Det er udfordringen i Danmark lige nu, det er, hvordan får vi den øh, landbrug- og transportsektor. Vi har ingen elektrificering af transporten. Ingen i gang af betydning. Øh, og landbruget er rigtig, rigtig svært øh, område i Danmark at gøre noget ved med de støttesystemer, vi har. Så det, jeg bare lige vil sige til det er, at vi har ikke opfundet omstillingsmotoren i transport- og landbrugsområdet nu. Vind var omstillingsmotoren i Danmark. Det var ligesom det symbol, vi alle sammen trængte til at sige, at vi vinder andet. Vi vinder mere, vi vinder noget klogere, men vi mangler at finde det på de andre områder. Og det er ekstremt interessant at komme til Norge og se elbiler. Det er ekstremt interessant at komme til Sverige og se den politiske vilje om at sætte sig et mål derude, der driver en vision om, at det skal være sjovere at være svensker i den grønne omstilling. Men vi mangler det i Danmark lige nu. Lige om lidt, om et par år, håber jeg kan stå og sige, at nu er vi der igen. Men, øh, men øh, det her det er en kritiske tilgang til, at vi mangler noget. Og så har jeg en lille tanke som vi går meget med og snakker politisk om i Danmark. Det går på at vi er vant til at tænke mål som noget meget, meget sådan at vi skal have 50% vind i Danmark i år X. Vi bliver nødt til at gøre det klogere, for den grønne omstilling er meget mere kompleks end enkelte enkelt tal, og hvem kan sige det højeste tal. Det drejer sig om at elektrificere varme sektoren, varmepumper, Biler. Det drejer sig om at bruge vores arealer bedre, så vi ikke får så mange udledninger, vi får optag i vores skove og vores landbrugsjord. Det drejer sig om mange andre ting. Så jeg begyndte at snakke meget om i Danmark, hvordan kan vi lave nogle kloge mål, som politikere løbende kan evaluere og skrue på, for vi kender ikke alle morgendagens teknologier. Det er en dialog, vi skal have gang i Danmark, eller som politikerne er meget interesserede i, fordi at der er et fastlåst politisk billede i, hvem der vil hvad. Kloge klimamål tror jeg er rigtig vigtigt. I Danmark har vi det mere stort sted, og så siger vi højeste tal. Og så, så, men hvis vi ikke ved, hvad målet skal være, og vi ikke ved, hvad retningen skal være, så hjælper det ikke noget at løbe rigtig stærkt. Det kan blive kontraproduktivt. For eksempel selvom jeg er en klimatænketang, så mener jeg, at et rent klimamål i Danmark er kontraproduktivt, fordi det skubber biomasse ind i stedet for at, at, at gå en anden vej eller det gør noget andet, fordi vi, regnskabet siger nogle bestemte ting. Så på overfladen er der stor politisk vilje i Danmark. Vi har alle, der står og siger, at det er en vigtig del, og vi er, vi er de bedste. Det siger Sverige også, det siger Norge også. Og det, jeg tror langt hen ad vejen, at det er noget, politikerne stadigvæk holder fast på er en vigtig identitet. Men der er altså ikke vedtaget væsentlige politiske klimapolitiske tiltag siden 2012 i Danmark på energiområdet. Det er rigtig mange år. Vi ruller stadig ud med en rigtig imponerende, vi laver nye vindpakker osv. Men, vi, men der er ikke den nye kraft i, hvad er det, vi skal nu? Og så er det delvis blevet polariseret, og det er måske noget af det allervigtigste, vi skal tage alvorligt i denne her debat. Også hvis vi ser til Trump og andre steder. Klima må og skal ikke blive noget spørgsmål om, om man er imod eller med. Det må og skal blive en diskussion om, hvordan kommer vi bedst derhen. Og det er en udfordring, vi kæmper med hver dag, fordi vi kan ikke være nogen, der holder med den ene eller den anden side. Vi bliver nødt til at tro på, at det er noget, man alle sammen vil, og så diskuterer vi det. Og derfor er det, som Mathias snakkede om, at syv ud af otte partier i Sverige står bag. Fuldstændig afgørende øh, for, at vi lykkes i det her. Så oplever vi også et enormt pres fra virksomheder og byer i øvrigt i Danmark, om at det er nu, Danmark skal tage, øh, tage den føretrøje alvorligt, som vi, øh, som, som vi siger, vi har. Altså, der er en frustration over, at... Øh, der er altså andre, der kan finde ud af at lave grøn omstilling. Der er andre, der driver energieffektive teknologier, fornybare energier fremad. Og hvis vi ikke har ambitioner i Danmark, så kører det udenom. Den kraft øh, er enormt vigtig øh, for politisk vilje. Øh, og det skal vi ikke undervurdere, at lige nu, det var også det, der var med til at skabe Paris-aftalen, men det er også det, der skal være med til at drive øh, politik frem i Danmark. En grøn blok. Vi vil gerne efterfølge, hvad Sverige har gjort og sikret en bred grøn blok, der har en vision for, at man er netto nuludledningsland i 2045 eller 2050. Det er det rigtige mål. Det vil vi meget gerne sikre hos os. Hos os hedder det rød og blå blok. Og det er jo frygteligt på klimaområdet. Det burde være en grøn blok. Så tænker jeg at det her med Norden jeg tror, at, vi, at alle har behov for at sige, at vi er små lande, der ikke fylder meget i klimaregnskabet globalt. Men fordi vi har gjort en masse på en grøn omstilling, så fylder vi noget. Og det vigtigste klimafodaftryk, vi kan have i den her verden, er, at vi leverer de løsninger, der kan drive udledningerne ned i Kina, Indien og andre steder. Det vil sige, at vi skal, definere fremtid, vi skal udvikle fremtidens løsninger, vi skal, definere, vi skal udvikle fremtidens byer, Øh, når jeg går rundt i Oslo, så er det en anden by end København. Vi er rigtig gode til nogle ting, men det er en meget stor oplevelse at gå rundt her og høre på el lydløse elbiler. Øh, og se en by med det næsten uden biler. Det har vi ikke i Danmark. Vi er utrolig gode til cykler. Men hvad nu hvis vi tænkte det samme? Hvad nu hvis vi tænkte, at til sammen har vi fat i nogle nøglelementer i den her omstilling? Øh, så jeg tror, at nordiske spidskompetencer, det er fremtiden. Vi skal. Vi skal tro på, at det, de samfund, vi har udviklet, det er jo det, de efterspørger derude. Også på den grønne. Vi skal bare turde se det på tværs. Når jeg snakker med Mathias, eller med her i, når vi var sad til aftensmad her i går og snakkede, så er der så meget inspiration at hente fra hinanden. Og til sammen har vi løsninger. Vi har hver især gjort gode ting og mindre gode ting. Så der er en imponerende omstilling i vores energisystemer, og i øvrigt har vi et energisystem, som hænger fuldstændig sammen i Norden. Og det er jo det, kineserne kommer og kigger på. De kigger ikke lige på lille Danmark. De kigger på, hvordan har I lykkes med at få vand fra Norge og, og kernekraft fra Sverige, eller hvad, hvad, har vi nu fået rundt omkring? Øhm, men vi har altså brug for at gå et spadestik dybere. De kan også lave vindmøller nu i Kina. Så, hvad er det for nogle muligheder, jeg ser for Norden? Altså, vi skal, øh, hvis, hvis, noget skal lykkes globalt, så skal øh, en masse af de brændsler, vi bruger i dag, jo elektrificeres, laves om til elektrificering. Altså elbiler som eksempel, men også andre steder. Det bliver vi nødt til at kunne bringe ind i nordisk regi. Det er helt utroligt i Danmark, med ingen afstand. Vi er så lille land, at vi ikke kan lykkes med elbiler. Og koble vindmøller, elbiler og integreret smart energisystem. Det var det, Danmark skulle vise, når kineserne kom. Og ikke at vi, de skal prøve ikke at komme op i en vindmølle, det kan de godt. De skal kunne noget mere. Så det er det næste, vi gerne vil. Vi skal samtænke sektorerne, klima, energi og ressourcer. Vi har gode offentlige forsyningsselskaber, som er enormt dygtige. Vi skal kunne kombinere det. Og så er der det her med, at vi har en solid førerposition. De kommer til os. Vi bliver set som nogen, der kan noget. Helt unikt. Men det Paris-aftalen gjorde, var at føde konkurrenter. Det marked derude buller afsted, og teknologien buller afsted. Elbiler i, i Kina for eksempel. Hvem ved om to til fem år, så, så kan vi blive oversvømmet af biler, som, er, som kan udkonkurrere øh, europæiske biler. Andre ting. Vi føder massive konkurrenter. Når andre ord kommer de og køber hos os, eller udkonkurrerer de os? Det er jo det, man kan spørge i forhold til virksomhederne. Øhm, og så er der noget omkring offentlig-privat indsats. Det er en lille ting, men jeg ved ikke, hvordan det er i Norge og Sverige. Men i Danmark der er vi alt for pæne. Altså, hvis man er offentlig så hjælper med offentlig indsats, altså forsyningsselskab, forsyningsselskab, så, så må man ikke hjælpe med at sige, hvordan har vi tænkt den her løsning, og hvordan kan det så være, at vi kan sælge nogle produkter. Vi bliver nødt til at være meget mere modige og vise, at det er fordi, vi er gode til at samarbejde offentligt og private. Det er jo en af grundene til, at vi har lykkes med en masse ting. Så har jeg en pointe omkring energisystemer i Norden, som handler om, at vi skal passe på at ikke bare at kigge på os selv, og hvordan vi kan løse vores egne energiudfordringer. Vi skal alle sammen lave energiaftaler. Mathias snakkede også om det. Men i Danmark giver det ingen mening at blive ved med at bygge store havvindmølleparker, hvis vi kun ser det i et dansk perspektiv. For alle vindmøllerne blæser på det samme tidspunkt. Så prisen er 0, når det blæser. Det giver ingen, det giver ingen mening. Det, der giver mening, er, at vi skal se det i et europæisk og nordisk perspektiv. Hvis Norge ikke havde haft vandkraften og havde været villig til at eksportere den til os i Danmark, så havde vores energisystem ikke virket. Det samme skal vi jo tænke, at det har ikke været grønt. Det samme skal vi tænke med Europa. når Vi skal da være så ambitiøse, så Danmark, Norge og Sverige og Nordeuropa bliver en vindhop for Europa, som poster grøn el ned og lukker koldkraftværker i Tyskland og andre steder. Det er jo den vision. Der er masser af vind, der skal til, men de skal et andet sted hen. Øhm, ja, og det gælder om rigtig mange steder, at vi skal begynde at tænke på det her. Og så mener jeg, at vi har en ting omkring byer, som vi skal tænke rigtig meget over. Vi kigger ind i en fremtid, hvor... Øh, hvor vi i Afrika og Asien vil have byer mod til 50-100 millioner mennesker, som, som ikke fungerer i dag, men skal fungere i en to-graders verden i morgen. Og hvis vi ikke kan få byer til at være klimavenlige og grønne og livable her, så kommer de heller ikke til det. Så vi skal finde de løsninger, der gør, at vi har grøn mobilitet, grøn energi, øh, har lyst til at være i de byer, som ikke flyver afsted hele tiden, osv. Tak for ordet. Håber I forstod det? Takk skal du ha. Um, før du går ned, du sa at det stoppet lite upp i 2012. Hvad var årsaken til at uh, du sa att det stoppet lite upp i 2012, at man etter ja. 2012 ikke hadde haft nogle vedtak ja. Ja. Uh, når det gäller klimapolitik? Vad er årsaken til det? Ja, så altså, var nede i et ambitiøst energiforlig i 2012, som går, gik frem til 2020, og det var en fin energiaftale. Men øh, så har man ligesom bildet sig selv ind, og så havde man jo otte stille år med politiske aftaler. Så vi er ved at rulle de sidste ting ud og skal lave en ny energiaftale. Men sådan kan verden jo ikke køre, for teknologierne har udviklet sig masser af siden. Man skal jo tåre løbende politisk tage stilling til, at vi er rette på vej, eller misser vi nu? Altså, på det tidspunkt vidste vi ikke, at elbiler ville komme så hurtigt, som det kommer. På det tidspunkt vidste vi ikke, at øh, andre elektrificeringsting ville komme. Og i øvrigt øh, har vi haft afgifter, der er forkert i Danmark, der har promoveret biomasse på til varme, i stedet for andre teknologier. Så vi vi, vidste, vi kendte ikke verden godt nok i 12, og vi har vi er kommet til at lave sådan en login i 8 år, så vi skal gøre det klogere.